Hej derude og hjertelig velkommen til endnu en video her på Brisa FC's YouTube-kanal. Vi har Axel med. Vi skal lave nogle sjove udfordringer. Vi skal faktisk se, hvor hurtigt du kan balancere bolden på tre forskellige måder. Frem og tilbage på banen. Ja. Første gang, så prøver jeg at gøre det med lår. Ja. Det er også typisk det, man gør i beachhockey. Ja. For at komme frem af banen. Hvis så har du stadig kontrol over bolden. Mm. I forhold til, hvis du skulle løbe den på sandet, så er det lidt sværere at kigge op samtidig. Og så tager vi en, hvor jeg tager den på hovedet. Ikke holder den på hovedet, men jonglerer med bolden på hovedet. Og den tror jeg så bliver lidt svær, for der er ingen skyer på himlen. Ja, det er... Jeg tror, du kommer. Den sidste, så tager den så på nakken og prøver at se, om jeg kan løbe hen over sandet. Eller om jeg går hen over sandet, det får vi at se. Hvad tror du, der bliver mest udfordrende? Det mest udfordrende er at have den på nakken godt og hurtigt. Ja. Men ellers, hvis jeg tager den på nakken stille og roligt, så bliver det sværest med hovedet. Ja. For jeg tror, du mister overblikket. Ja. Men skal vi ikke bare prøve? Jo. Dejt. Okay, Axel. Første udfordring. Se, hvor langt du kan nå ned til den blå linje, den modsatte blå linje. Og du skal have den på låret hele vejen ned. Ja, kun lår. Kun lår. Fuck, hvad fordi det der rammer det der GoPro. Fordi normalt får jeg lige op. Skal vi prøve igen? Ja, prøve igen. Er du klar til andet forsøg? Ja. Du kører. Kom så, Axel. Stærk. Hvor hurtigt tror du, det var? 13 sekunder. Det kan godt være. Vi kigger. Så er det med hovedet. Har du sådan et gæt på, inden du når ned til linjen, hvor hurtigt du kan gøre det på? Det var 9 sekunder, ikke? Jo. Ja, vi fik det til 9. Ja. Så prøver jeg det på 12. 12? 12, tror jeg. Ja. Okay, jamen lad os prøve. Er vi klar? Ja. Du kører? Vi kører. Fuck. Du gør det også lige op mod solen. Ja. Okay, sidste gang. Kom så. Sidste gang. Kom så, Axel. Ej, jeg vil sige den af dig. Det går. Stærkt, Axel. Okay, Axel, vi har fundet en lidt anderledes måde. Du skal se, hvor hurtigt du kan løbe med den på nakken. Hvor hurtigt tror du, du kan gøre det? Med GoPro. Det kan jeg gøre... Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har aldrig prøvet det før på sand. Nej. Skal vi så bare ikke prøve? Skal vi ikke bare prøve? 13 sekunder, tror jeg. 13. Jamen lad os prøve. Okay. Så tiden starter, når jeg har den på nakken, ikke? Jo. Okay, skal vi køre? Og kør. Okay. Jeg tænker, det er lidt svært at løbe med den i sand. Ja. Jeg skal gå på tæerne. Vi får spurgt snart. Nej, Axel! Altså... Den var jo, altså den nåede jo ikke at ramme jorden. Nej, synes jeg ikke. Jeg tror, den går. Lad os have den. Nå, Axel, så fik du prøvet de tre forskellige. Ja. Hvad for en var sværest? Det var helt klart sværest at gøre det hurtigt med, hvor jeg holdt den på nakken. Ja, det så også sværest ud. Ja. Men det var, du sagde noget om, at du skulle ikke ned på hælen.
fordi så kommer du i ubalance. Ja, så man skal træde med, ned med sine tæer hele tiden. Ja. Så du gør det hurtigt på din nakke. Ja, men det var... Men der kan du også godt gå lidt i krampe, hvis ja, du bare... Ja. Du spænder op i din læg hele tiden, så... Men... Ja, men det var stærkt arbejde. Tak. Og hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne like den og abonnere på kanalen. Og så hop ind og følg Brise Strandfodbold og Axel på Instagram. Så yes. Ses vi bare i den næste video. Vi ses! Vi ses! Jeg skal gå på tæerne. Jeg skal gå på spurgene snart. Altså, den var jo, altså den nåede jo ikke at ramme jorden. Nej, det synes jeg ikke. Jeg tror den går. Lad os have den.